Her på Vorladegård Skole, der er vi de sidste par år blevet meget optaget af at arbejde med Cooperative Learning, som vi for nemheds skyld kalder CL. Vi er flere lærere, der har været på kursus i det, og er blevet mere og mere fascineret af den måde, som man favner især de svage elever i den måde at arbejde på. Det er sådan, at man i de her sammenhænge ofte benytter sig af at tale om 3 typer klasseværelser, hvor man taler om klasseværelse A, som er den, som vi alle sammen kender, hvor læreren står og underviser, og så er der et engagement fra en 7, 8, 10 elever, som man så har en dialog med. Det er de modigste i klassen, som ofte er vante til at svare på spørgsmål, og som har det mod, det skal til for at besvare, mens der er en hel masse andre, der sidder passivt og lytter med. Den struktur er det gået op for os her på skolen, at vi faktisk taber eleverne i. En stor del af eleverne forbliver passive. Så er der et klasseværelse B, som man kalder det klasseværelse, hvor man har gruppearbejde i. Der er der lidt mere engagement, men der er ofte tale om, at rollerne i gruppearbejdet er hvad skal man sige, de er usikre. Eleverne er usikre på, hvem skal tage initiativet, og der er en risiko for, at når man tager initiativet, så kan man også komme ud i nogle situationer, hvor man får hos kammeraterne en uheldig rolle, altså hvor nogen synes, at man måske er lidt fordukset, hvis man tager initiativet. Omvendt er det muligt at falde fuldstændig fra. Så er der i det, vi kalder CL-strukturerne, der er der et langt højere engagement, fordi alle eleverne i de teams, vi laver, der er typisk tale om teams af 4 personer, som har nogle helt klare roller i de strukturer, de arbejder i. Og teamsene, de bliver sammensat efter nogle principper, hvor man forsøger at få stærke og svage elever i alle teams, sådan at der kan komme nogle samarbejdsrelationer i gang. Og vi har erfaring for, at vi får et meget, meget højere engagement blandt eleverne, og vi bidrager til deres sociale opdragelse. Vi oplever, at børnene i højere grad kommer på banen, og vi oplever, at deres læring bliver mere udbytterig. Vi oplever et niveau, som vi slet ikke ser i klasseværelse A af engagement. De strukturer, som man kalder dem, er typisk karakteriseret ved, at de bærer undervisningen i sig selv. Man har lavet undersøgelser, faktisk over 1000 videnskabelige undersøgelser, der viser, at arbejdet i CL-strukturer er med til at formindske det gab, der er mellem de dygtigste og de svageste elever. En rullende indskoling startede vi i år, og vi har haft rigtig mange gode erfaringer med det, fordi det er få børn, der starter ad gang, og de starter hver kvartal, altså 4 gange om året. Og det, der sker, det er, at de kommer ind 14 dage før de skal starte, og er en del af vores skolestart, altså start på skoledagen. Så de får sådan lige en forsmag på det. De bliver tildelt en makker, som tager sig af dem og hjælper med frikvartererne og hjælper dem i gang i de forskellige fag, vi har. Og det giver dem en rigtig god tryghed, fordi at de børn, der så er deres makker, er faktisk nogen, de kender. Det ligger lige til højre benet, at vi laver rullende indskoling, fordi vi har vores børnehave knyttet til skolen. Så det er et kendt område, de kommer ind i, og de børn, som de får som makkere, kender de faktisk. De har set dem før. Det er ikke en ny verden, der åbner sig for dem på den måde. Det, der er nyt for dem og stort for dem, det er, at de starter på en meget mere struktureret skoledag, end de har i børnehaven. Men den største fordel for dem, det er, at det er trygt, og at det er kendt, og at dem, som er makkere, faktisk har rigtig meget læring i at skulle hjælpe de små. Det ansvar, der ligger
i at skulle tage sig af en, til at kunne vise dem, hvad de skal lave rent fagligt også. Selvfølgelig er vi der også som undervisere, men det, at de kan formå at kunne forklare sig til et andet barn, som er yngre end dem, giver dem faktisk rigtig, rigtig meget læring også. Fordelen ved det også, det er, at det er små grupper. Man står ikke med en helt stor børnehaveklasse i starten af skoleåret og har 20-24 små nye børn, man skal lære at kende. Her der når jeg, især fordi det er mig, der har dem, når de er yngst, og komme tæt ind på dem og lære hver enkelt at kende. Og med de små særheder og sjove kanter, børn nu har i den alder, og det giver dem også en tryghed i forhold til os, altså relationen til den voksne. Jo. Og jeg oplever, at de børn, der starter, som måske ikke lige har fundet så mange kammerater, de vokser rigtig meget ved at kunne få lov til at være hjælpere og makkere, og kunne vise de nye børn noget, de kan. Det vigtigste er det der i forhold til, at de vokser i hinandens selskab, fordi at de kan hjælpe hinanden, og at det giver rigtig, rigtig meget læring til dem, der er på skole, at skulle lære nogle nye ind, og det giver en ansvarlighed overfor hinanden, og det bidrager også til et godt miljø, rent socialt, at man tager hensyn, og man respekterer, at der er nogen, der kan noget, og nogen, der kan noget andet.